Now let me tell you about to survive, you will do exactly as I say. Now, walk over to the table and pick up those weapons. Hallo? What the fuck er det? Det ligner sgu da ikke Call of Duty Modern Warfare 3 det her. Hold da kæft, mand. Er det et nyt spil? You will have to move faster than that, comrade. You will need a real weapon if you wish to kill the fascists. Yes. Look at your compass. The star on the compass. Jamen, så går jeg da bare væk. Jeg gider sgu da ikke deltage i jeres kedelige spil. Now go to the storeroom. Hvor er exiten? Hvor er exiten? Jeg kan ikke finde den. The weapons are on the table, comrade. Good. Now go back and report to the commissar. Nå, nå. Jamen, så gør vi det så. Hvis jeg ikke må komme... Må jeg ikke komme ud? Nå. Nu må man åbenbart ikke, så går jeg sgu bare tilbage. What up? Very good, comrade. Always remember to use the star on your compass to reach your current objective. Okay, Vasily. Let us see how good your aim is. Aim for one of those two teddy bears. Good, now fire at the other one. Men jeg vil ikke skyde på en anden, jeg har lige ladt for helvede. Dø! Pistols and submachine guns might be good for short range, comrade. But for long range targets, a rifle is better. Forstår jeg ikke det her. Step up to the shooting range. Jamen, jeg vil sgu ikke skyde! Hey, comrades, jamen, shoot those bottles and plates. Imagine that they are the enemy. Okay, til synlædende, så er det Modern Warfare. Nej, det er det så ikke. Det er det Call of Duty 2 alle sammen. Velkommen. Det er ikke World at War, det er bare ganske normalt Call of Duty 2. Det her det er, jeg vil lave en let's play through med det her. Hvor jeg bare vil gå amok og lave en masse fed gameplay. Eller lige spille det her spil igennem i hvert fald. Det skulle være ekstremt nice, og det var sådan set det første Call of Duty spil, jeg nogensinde har spillet med. Vi skal bare begynde at skyde. Well done. That's enough, Vasily. Now, let's see how well you can do under pressure. You have 15 seconds to shoot the helmets. Ready? Go! Go! Good, comrade. Now come over here and bash this mannequin with your rifle. That's enough, comrades. Come over here and pick up a grenade. These are potatoes, comrade commissar. Why are we using potatoes instead of real grenades? Because real grenades are valuable. In fact, they are worth a lot more than you are. Skal der? Jeg står lige og kaster med kartofler. Hold så kæft! Så er der kartofler. Dukken, okay. LOL! Hvad kæft, det mærker du der, mand. Gå. Ej. Oh my god. Okay, jeg må lige tage os til lidt skarpt en gang. Velkommen alle sammen. Because real grenades are valuable. In fact, they are worth a lot more than you are. We've got a prisoner. Come take a look. Så går vi. Jeg skal nok lade mig slå den her gang. Det er meget ked af. Oh yes, this is awesome. Det var som sagt det første spil, jeg har spillet af Call of Duty. Og jeg var meget imponeret over dengang. Det er 10 år gammelt nu, men det styrer stadig. Bare lad os se, altså grafikken, ikke? Take it! Halt! Hør sig af! Hvis jeg døden sig mig ikke! Fatter hat! Kommandant kommissar, he says the enemy is moving. Behind our lines. To the southeast. And they are supported by half trucks and mobile artillery. Oh good. Sir, there's a German attack forming to the southeast. It looks serious. Listen, comrades. There is an armory to the east in the basement of a house. Go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take care of our guest. Yes, do that. Do that, Benjamin. Oh my god. No! Oh shit! Skyder ham der. Jamen.
grab a submachine gun and make sure you reload it first. Always make sure you have a full magazine before you go to battle. Skal det her våben, eller... De her to våben, det er en god idé. Let's go, comrade. Let's do this shit. Oh, shit. Ah, damn you, fucker. Vasily, wait! Don't run out there! Oh, damn it. Smoke grenade first to conceal our movement. Åh, oh, så kaster han den sådan instant. Godt, numpad kan vi ikke bruge til det her. Yes, det kan jeg. Åh, jeg skal lige rode op mine ting her, sådan der. Oh shit. Øy, for helvede. Okay, come on. Damn you. Det er også meget sjovere at træne med at skyde rigtige mennesker i hovedet, end at skyde... Oh shit. I'm gonna fuck you up! Okay, der bliver han så der. Gud, den skyder alt muligt shit af. Så find en vej rundt om. Hvad skal vi gøre? Skal vi den vej? Oh god. Ah, beskudt lige i hovedet der. Så dø dog. Au, for helvede. Døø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 ø
Jeg var fandme tæt på at dø der, mand. Jeg var tæt på at fuck og dø. Come on. Skal jeg lade? Hvad er på med de granater der, mand? Jeg stod lige derovre, mand. Åh, for helvede. De er syge bedre, mand. Prøv at lige skyde de der ildkasser der, så går det helt meget. Take it! Hvad fanden? Dø dog. Jeg kan ikke skyde den lige nu, der er jo... Årh, man skal sætte bomber på den her, very nice. Der er nogle granater i svi! Run! Ah, yes. I thought we were in training. There is no better comrade than fighting to survive. Oh, very nice. Very nice. Jeg tror vi tager en episode mere. Continue mission. This is just very nice. Jeg kan godt lide at spille, jeg synes det er hyggeligt at sidde og spille. At tage sådan en lille chiller en gang imellem. Det er sgu dejligt. Så skriver kæresten over telefonen. Jeg sidder jo lige herinde for helvede. Åh gud. Kan jeg på? Åh, for helvede. Nå,
de ligger derovre, mand. Fuck, og det øger lige lidt, mand. Tag. Tag nogle granater, mand. Det er det, I skal bruge derinde i det hul der, kan jeg godt se. I skal have granater i hullet, mand. Det er skønt. De er bare nogle syge støjder, der. Ej, jeg glemmer helt, at man ikke kan spurte. Shit. I'm gonna overrun your face. Min kæmpe maskingevær. Dø. Åh, oh, triple owning. Nej! Nej! Jeg kan ikke blive slået ihjel! Jeg lå på den anden side af muren. Jamen, what the fuck er det? Åh. Oh. Hvordan er det nu med en crouch? Det har jeg glemt. Hvad? Var det en kvinde, det her? Enten så er der en kvinde med, eller også er der en af de der mænd, der skriger som kælling. Skal du ikke gå ind foran, hvis jeg står og skyder din søster? Fanden. Skal da ikke komme løvende ud? Wow. Springer bare i luft det hele derinde nu, mand. Kæft, det er svært, det her. Jamen, jeg synes, det er mega awesome spil, selvom det dog er 10 år gammelt, så jeg synes, det faktisk er ret imponerende dengang, at de allerede havde ting, der kørte så godt som det her. Helt fedt. I'm gonna slap you! Dø! Og ja, så skriger jeg bare. Hvad skal det ind? Så skal jeg noget herinde. It's about damn time you showed up. This way, comrades! Hvorfor kan jeg ikke crouche? Øj, undskyld. Jeg kan ikke crouche, men C virker ikke. Nej, for helvede, mand! Ja, så gør vi det der. Peter på den anden side, så det er det, ja, det er veldig nice. Måske skulle jeg springe min kammerat i luften den her gang. Det var fint, der er grafik og sådan noget. Veldig nice. What? Are you... Oh my god! Ja, yeah, det er noget crazy shit. Hvad kommer de? Kommer de nu? Åh nej, jeg tror de bliver angrebet. Jeg tror de bliver angrebet her nu. Hardcore. Sure thing. Oh my god, Timon.
Oh my god. Dø for helvede. Hold bare med at komme, mand. Og det var så rimelig nemt det der. Let's kill these bitches! Men hvad sker der for min arm, når jeg gør det der? Lol. Oh shit. Jeg skal lige lade den her rifle. Den er faktisk rimelig god, den rifle. Og så kæft med nogle granater derude, mand. Tag nogle granater. Alle sammen. Let's overrun dem. Åh, det går godt, det her. Skal jeg skulle lade være med at spille på den her sværdesgrad? Det er det jo inden skudspillet blev nerfed, jo. Oh my god. Må jeg ikke sigte efter overhovedet? Skal vi hen og loot en eller anden på granater? Shit. Hvor er en der med granater? Godt set. Så kan de fandme lære det, man. Så er det bare... Nej, syg sataner. Kæft, for de bare blev vågne, mand. Storm! Tag på, at jeg døde der, mand. Whoa. This is nice. Dø! Så har vi snakket med alle sammen. Hvad skal vi så skrive ovenpå, tror jeg? On the upper floors. Shouldn't we ask them to surrender, comrade? I'll ask them and I'll blow them to hell. Get the explosives up here now. Right away, comrade lieutenant. We need a you get fucked. Just get fucking do, Scanny. I'll get started over here. Vasily, get some explosives from the engineers and plant them with the explosives on the main support. Quickly, Nikolai, on me. Yes, I will do that. Kan vi få nogle granater deroppe, kan I? Så putter vi den der der. The charges are set! Get to a safe distance! Oh my god. It's about to blow! They cleared the building! Move it! Run! Tag nogle granater ud over det hele, dumme svin. Oh my god. Oh
Arh, galt mand, den døde der bygning bare for hårdt der. Very nice. Det lille klapsalve der. Det er godt, det er godt. Vi ses i det næste afsnit af Call of Duty 2 sammen med Gex. Så vi ses alle sammen, kan I have det rigtig godt. Tak fordi I kiggede med.